Tak for det, Tina. Vi nærmer os også afgørelsens time i den her tætte Nations League-pulje, hvor holdene har taget point fra hinanden sådan på skift. Lad os tage den lille del af regnestykket, og deres kanadiske træner, Ryan Wilkinson, også med en masse ændringer. De har 5 ændringer i forhold til det hold, som imponerede sidst med 1-1 ude mod Sverige. Bemærkelsesværdige nye spillere, som er tilbage. Carrie Holland for eksempel, der var virkelig god mod Danmark, hvor hun også blev skadet. Den danske startopstilling med 4 ændringer i forhold til det forsmedelige nederlag, kan vi godt kalde det, mod Italien. Vi har Isabella Obes med i forsvaret. Drømmer om at komme med til EM. Det er også derfor, hun har skiftet fra italiensk fodbold af Milan og så til den svenske liga. Og venstre siden Kyl forsøgte at finde Harder, men det bliver i stedet for kampens første hjørnespark og udmærket dansk indledning. Ja, og så hæfter jeg mig allerede ved nu, at Danmark de investerer. Jenny Thomsen i en god position. Og nyt hjørnespark. Samtidig med, der ligger en walisisk spiller og ser ud til at have virkelig ondt. Hun blev rundet af Jenny Thomsen. Jeg synes ikke, det lignede et frispark. Det lignede vel nærmere et solouheld, det her. Ja. Kort variant. Snærle. Indlægget ligger godt, og der har der overlæggeren. Centimeter fra en dansk drømmestart. Centimeter fra endnu et landskampmål. Ja, rigtig. Det er ikke altid, at de her små eller korte hjørnespark lykkes, men der Emma Snærles indlæg her er jo helt perfekt. Og har der igen, og så er der en åben mulighed til Ballisager. Clark kommer ned og får reddet. Nej, hvor er de presset, waliserne. Kommer til at stå med ryggen til mål. Tilbage til Vangsgaard. Og så en afslutning og en ny redning fra Olivia Clark. Og klapsalver fra Jæklers. Det er også en god dansk start. Det er det, men jeg tror også, at waliserne har været overrasket over det, som Danmark kommer med rent offensivt. Her ser vi lige afslutningen fra Vangsgaard. Som veje med hjørnesparket. Kommer hun lidt skævt ud, Clark. Og så er der frispark til den walisiske keeper. Ja, så kan de endelig puste lidt ud. Hvis jeg var Clark, så vil jeg så lige blive liggende. Ja, de har fat i den i første omgang. Snærle, Harder. Det er en god position for Harder. Og skal måske være en lille smule mere uselvisk, selvom hun lige prøver at støde den ind til løbet fra Emma Snærle. Ja, hun skal faktisk have overblikket til at se, at Amalie Vangsgaard har fundet en virkelig god position omkring. Mulighed i stedet for. Hun står helt fri derovre. Og en afslutning og en redning fra Maja Bay i første omgang, og så på stregen i anden omgang. Den er ikke inde, siger den portugisiske dommer. Nej, hvor var Danmark heldig her, fordi den var godt nok tæt på at være inde. Den lever endnu. Evans indlægget her, hættet væk af Ballisager. Der så vi for første gang. Ja, Lineker, det her, det kan de. Rigtig fint opspil. Indlægget over til Woodham her. Ja. Masser af plads, tid. Så skal Jenny Thomsen ikke ind og dække. Holland med afslutningen. Jenny Thomsen. Vangsgaard. Det er godt dansk spil, og her er så afslutningen fra Pernille Harder. Det er simpelt, og det er hurtigt, og det er effektivt. Det kan jeg godt lide, det her. Ja, jeg kan godt forstå, at André Jæklers, han står derude og klapper. Det er måske det bedste angreb, vi har set indtil videre. Rigtig fint timet dybdeløb af Amalie Vangsgaard. Kigger lige op, ser at Harder, hun er kommet med. Mangler måske lige lidt mere. Nok for spilletid. Forløb i landsholdsspilletid her. Holland og det første walisiske hjørnespark. Ja, hun er en dygtig spiller, Carrie Holland. Maja Bay tager kun bokse til den. Indlægget. Og den har hun ikke styr på. Maja Bay, og det ender trods alt med et målspark. Ja, men jeg synes til gengæld Harder og Vej havde... Her så Harder med et frispark, og det ender også med en advarsel til den danske anfører. Ja, hun stopper også en nogenlunde lovende omstilling, ja. Synes jeg, er fair nok. Som det jo var. Det er stadigvæk farlige indlæg. Clark kommer ud, og frispark til Olivia Clark. Det er Sara Holmgaard mildt sagt ikke enig i. Det så også lidt billede. Den her ender lige ude hos James. Afslutning fra Ankarat James. Til Vangsgaard. Ikke vinket offside her. Vangsgaard! Kæmpe mulighed til Amalie Vangsgaard. Og hun lignede godt nok også en, der var en offside. Men den blev ikke dømt, altså, så chancen tæller. En kæmpe offside, det her. Det gjorde ikke det. Carrie Holland lige pludselig. Og endnu mere plads til Woodham. Det kan blive farligt, det her. Woodham skyder selv. Det er altså også en stor mulighed. Ja, du skal ikke skyde her, Woodham. Jeg kan da godt forstå, at... Elise Hughes, hun er... Jeg ved ikke, om hun er rasende, men hun er i hvert fald ikke... Fint set af Thomsen. Kommer så indlægget mod Vangsgaard.
et enkelt skridt fra en afslutning for Vangsgaard. Men fint af Janni Thomsen, som også helt åbenlyst befinder sig bedre. Ja, selvfølgelig. Stadigvæk Janni Thomsen. Og så må den komme derind. Nej! Ej, så bliver det ikke større. Selvom den bliver blokeret ud til et hjørnespark. Pernille Harder tror heller ikke selv på det. Nej, jeg tror det er Eller Parrud nede fra højre bakken, der kommer ind og får en fod på. Det er altså gode ting for Janni Thomsen at få mere og mere selvtillid i løbet af den her første halvleg. Og der er det faktisk... Er det... Ja. Og den ligger rigtig godt, og så må den være der. Nej! Clark først bokser væk, og så får hun reddet på stregen. Var det Harder igen? Ja, jeg tror det. Ja, nu bliver det nærmest trækket. Brudt dem igen, så kommer indlægget. Obase der afviser fint. Mangler nogle skud fra distancen. Her så et indlæg fra Obase, som Danmark er heldige at få et hjørnespark på. Det var ikke sådan et super godt indlæg, men det var heller ikke en super god. Og dermed så tror jeg, det er slut for første halvleg. Sidste fløjt fra Katarina Campos. Danmark med masser af muligheder, især til Pernille Harder, men ikke nogen scoring fra nogen af siderne. Også for de to hold, som har talt om tingene, og som også har lavet en enkelt indskiftning. Det er Wales, der har sendt Carrie Jones på banen, den unge. Mathias i Stockholm. Ja, den glæder jeg mig til næsten uanset hvad. Pernille Harder ved at mosle sig igennem. Stadigvæk Harder, så skal den være der. Harder venter, scorer! Øj, hvor er det godt for Pernille Harder, der får brudt dødvandet 2 minutter inde i anden halvleg. Hun har siddet hele pausen og tænkt, jeg skylder et mål. Værsgo, her var det Pernille Harder. Ja, så må jeg lige rose min medekspert dernede, Mikkel Bischoff, der som noget af det første, jeg sagde, får Pernille Harder en chance i anden halvleg, så scorer hun det. Selvfølgelig gør hun det. Jeg tror endda, hun dapper. Ved du, hvad det betyder? Ja, det gør. Du har børn. Jeg har børn, ja. Ja, det kan du lige se lige om lidt efter den her fantastiske solo-aktion. Først så vinder hun selv bolden her i Roberten, udenom en, udenom to. Og så den her, hun bevarer roen hele vejen igen. Ja, fordi hun afslutter fra... James med det hurtige indlæg, og det er giftigt det der. God hovedstødsmulighed til Jess Fishlock. Det er simpelt, men det er også effektivt fra James og Fishlock. Ja, men jeg bliver bare nødt til at gentage mig selv, det her. Og det er en god first timer her, men også sikkert grebet af Maja Bay. Ja, så det er ikke uden betydning. Hænder kommer også til at spille en nøglerolle her, hvor Cornelia Kramer kan få en stor mulighed. God lang bold frem til hende. Kramer! Det bliver lige lidt for hektisk i afslutningen. Ja, det bliver nemlig meget hektisk. Tager sig til hovedet med det samme. Jeg kan også godt se, at hun ikke har den samme rutine. Da hun kom ind til sidst. Her Holmgaard. Det er også en rimelig hård hold i ryggen af Holland, det der. Ja, Nadia Nadim med smil på bænken. Med i truppen for første gang i 1,5 år. Giftning om lidt. Maja Bay kommer ikke ud til den, og Veje giver hjørnespark. Ja, der har hun haft lidt problemer. Maja Bay, når den kommer. Og et lisisk hold, der er meget på bolden i de her minutter. Og så et indlæg fra Carrie Jones. Uden den. Heldigvis uden den fornødne position. Sara Holmgaard. Indlægget mod Harder og også mod Vangsgaard. Redning på stregen. Okay. Der kunne det være blevet 2-0. Godt dansk angrebsspil igen. Super opbygget. Ja, fin indlæg. Her Rowe. Ikke noget frispark til Holland. Fordel, siger dommeren. Og så afslutning fra Hannah Kane. Og hun er altså virkelig en giftig spiller, Kane. Meget målfarlig. Næste danske indskiftning på vej om et øjeblik. Jeg kan se, at Frederikke Thyresen skal på banen, så kommer i en god position. Harder stadigvæk hjørnespark. Nej, det er fint, hun skruer dybden her, Pernille Harder. Får også bolden på det rigtige tidspunkt. Lignede ikke, der var en... Kane stadigvæk. Og Kane forsøger afslutningen selv. Og det tror jeg, danskerne skal være fint tilfreds med. Maja Bay uden problemer. Men kan du følge min tankegang? Altså, i stedet for at satse så meget med det der, det er jo frispark. Ja, det bliver ikke dømt. Hvad laver du, mand? Det tror jeg, du siger. Spiller altså vis fra James Rowe. De er under voldsom pres, danskerne her, så ligger hun og krammer sig derude. Lily Woodham. Det var en gylden mulighed for alt. 3 super vigtige point til Danmark og gruppefinale mod Sverige på tirsdag. Matchvinder naturligvis anfører Pernille Harder.